Jeg vil godt snakke om udbredelse af lyd. Frembringelse af bølger sker generelt ved, at en genstand bevæger sig frem og tilbage. Det vil sige, at bevægelsen danner svingninger, der udbredes som bølger. En højttaler laver lyd ved hjælp af en membran, det vil sige her, der bevæger sig frem og tilbage. Når lyden er høj på en højttaler, kan man faktisk se bevægelsen af membrans bevægelser her. En bølge transporterer energi, det vil sige bevægelsen i luften giver anledning til overtryk, altså luftmolekylerne bliver presset tættere sammen. Luftmolekylerne kan ikke bevæge sig direkte hen til øret, som man kan se her. En lydbølge er en længdebølge. Det betyder, at de små bevægelser, der er i bølgen, har samme retninger, som bølgen udbreder sig.